Vi har muskelkontraktion, og vil gerne forklare, hvad der sker i en muskelkontraktion. Først vil Mette J. starte med at forklare, hvad der sker i en muskelkontraktion. Ja, og lige lidt overordnet om muskelkontraktion, så kontraktion det betyder sammentrækning, og ordet muskelkontraktion det kan så blive brugt biologisk i alle tilfælde, hvor der vil ske en form for en kraftudvikling. Vi har skeletmuskler i vores kroppe, og de bliver så styret af impulser fra det motoriske nervesystem. Og de her motoriske nervecellers aksoner har myelidskeder, som er så viklet rundt omkring sig. Aktionerne de kan lave et aktionspotentiale i en rimelig høj hastighed, og det er rigtig vigtigt, hvis man skal have en bevægelse, som skal ske i en hurtig respons. Et eksempel på det kan være, hvis man pludselig skal væk fra nogen i en rimelig hurtig fart. Så her på figur A, der kan man så se, hvordan den motoriske nervecelles aktion forgrener sig inde i musklen. Og hver af de her forgreninger eller nerveender, de danner så en forbindelse med en eller flere muskelfibre. En motorisk nervecelle, som man så kan se på figuren på figur B, kan så aktivere mange muskelfibre samtidig. Og når en motorisk nervecelle så danner synapse med en række muskelfibre, så vil det blive kaldt for en motorisk enhed. Og inden for sådan en motorisk enhed, der kan antallet af muskelfibre, det kan variere meget til hvor mange der er. Muskelfibrene skal dog ligge i den samme enhed, altså ligge ved siden af hinanden. Eller ikke ved siden af hinanden, men i hvert fald i den samme muskelenhed. Ellers kan det ikke rigtig blive dannet. Og de her synapser, det kaldes så for nogle neuromuskulære synapser, og de motoriske nerveceller, muskelfibrene, de ligger meget tæt med hinanden, men de ligger ikke så tæt, at der ikke kan opstå en spalte imellem dem, som adskiller dem. Den her spalte, den kaldes så for synapsespalten, og den kan man så se på figur C. Den motoriske nervecelles nerveendes membran, den kaldes for den præsynaptiske, mens muskelfibrens membran, den så kaldes for den postsynaptiske. Når så et aktionspotentiale fra den motoriske nervecelle når ud til nervecellens præsynaptiske membran, så vil det her så resultere i, at nogle CR2+ kanaler de vil blive åbnet. De her CR2+ ioner indenfra, de kommer så ind i nerveenden på den motoriske nervecelle. Og inde i den motoriske nervecelles nerveende, der kan man så finde nogle vesikler, som indeholder transmitterstoffet acetylkolin. CR2+ det gør, at vesiklerne tømmer deres indhold af acetylkolin ud i synapsespalten. Det kan man også se på figur D. Transmitterstoffet acetylkolin det binder sig så til receptorerne på den postsynaptiske membran, hvorefter der åbner nogle ionkanaler, som så gør, at nogle ioner som Na2+ og K+, de kan trænge igennem. Når acetylkolin ved sin aktivering får ionkanalerne til at åbne sig, så vil den her Na+ så strømme ind. Det kan man også se på figur D. Mens der vil ske en udstrømning af K+, når Na+ det kommer ind. Det her en udstrømning af K+, det er dog en mindre grad end Na+ indstrømningen. Den her indstrømning af Na+, det gør så, at det bliver mindre negativt inde i muskelfibrens synapseområde, og det gør så, at der kommer en depolarisering af membranen, som så gør, at der kommer en udløsning af aktionspotentiale. Det her aktionspotentiale det vandrer sig så langs med den postsynaptiske membran og ud til enderne af muskelfiberen. Aktionspotentiale det spreder sig så hurtigt langs med den postsynaptiske membran, men det gør den så også inde i den indre celle, og det gør den via nogle T-rør. T-rørene det står i kontakt med det sarkoplasmiske retikulum, og det sarkoplasmatiske retikulum, det er så noget, der omgiver hver myofibril. Når aktionspotentialet spredes i T-rørene, så vil det sarkoplasmatiske retikulum det vil blive påvirket, og det vil så gøre, at CR2+ kanalerne vil åbne sig, og CR2+ ioner vil strømme ud mellem det her aktin og myosin i cytoplasmaet. CR2+ det binder sig så til tropomin, og det gør så, at den her tropomyosinstreng den vil ændre sig, og strengen vil så ikke længere dække over myosinbindingsstederne. For at det her dog skal kunne ske, så skal der også være ATP til stede. Når tropomyosinstrengen så ikke længere dækker over de her myosinbindingssteder, så er der så mulighed for, at der kan dannes nogle tværkår mellem myosifilamenterne og aktinfilamenterne.
Når det her så sker, så vil der så blive skabt en kraftudvikling. Når aktionspotentialet så igen stopper, så vil den her udstrømning af CO2+, den vil så også stoppe, og i stedet for vil der ske en tilbagepumpning af CO2+ til det sarkoplasmatiske retikulum. Og på grund af, at det gør det, fordi at CO2+ koncentrationen inde i det sarkoplasmatiske retikulum, det skal stabiliseres igen. Her bliver der så igen brugt ATP, og når CO2+ koncentrationen er på sit normale niveau igen, så vil muskelfiberen så være afslappet. Og nu vil jeg fortælle om, hvad der sker i forbindelse med tværbrusdannelser, når man dør. Når man er i live, så har man ATP, som I kan se på figuren, så har man ATP, som binder sig til aktin. Og de skal bruge ATP for at kunne rette sig op igen, altså myosinhoderne. Hvis der ikke sker respiration, så kommer der ingen ATP, og så vil tværbrugerne blive i den samme position, som de er i, og musklerne vil så også fortsat være i den samme position. Tværbrugerne, de skal nemlig bruge ATP for at kunne binde den ATP og aktin, og derved spalte. Og så spalter de sig det til ADP og fosfat, altså PI. Og den her spaltning, det vil så frigive noget energi, som gør, at musklernes sammentrækning, at de kan ske igen. I kroppen, der har vi nogle proteinmolekyler i muskelfiberne, som kaldes aktin og myosin, og som er frit forskydelige mod hinanden. Og det er altså forudsætning for, at musklernes sammentrækning, og altså også deres bevægelse. For at de kan trække sig sammen, kræver det en konstant energioverførsel til musklerne. Når man dør, og der ikke er mere energi ud i musklerne, ophører den frie forskydelighed, og musklerne bliver fikseret i en bestemt stilling. På figuren der ses tværbrugcyklusen, og hvert af de her myosinhoveder, de har et bindingssted for både aktin og ATP. Når der er ATP til stede i muskelfiberen, så kan ATP bindes til myosin. ATP det spaltes herefter til ADP og PI, altså fosfat, og som det gør så, at der bliver frigjort noget energi, som så overføres til myosinhovedet. Den her energi, den bruges til at rette myosinhovedet op, og så vil man altså sige, at man har at gøre med en energiberiget tværbrug. Når muskelfiberen den stimuleres af en nerveimpuls, så frigøres CO2+ fra det sarkoplasmatiske retikulum, og det sørger så for, at aktinens bindingssted for myosin frigøres, sådan at tværbruggen mellem myosin og aktin det kan etableres. Bindingen af tværbruggen udløser her myosinhovedets nikkebevægelse. Samtidig så frigøres der ADP og PI fra myosin, og så det vil så resultere, at tværbruggbindingen mellem aktin og myosin er ret kraftig, og så brydes den her, for myosinhoderne de kan etablere en ny tværbrug. Det her brud her, det sker ved, at der bliver tilført et nyt ATP-molekyle, som så igen bindes til myosinhovedet. Når musklen så begynder at slappe af igen, så sker der noget med tværbrugdannelsen og sarkomerlængden. Som sagt, når der så sker en kontraktion i musklen, så vil der ske frigivelse af CO2+ fra sarkoplasmatisk retikulum, som det kan ses på figur 81. Det sker ved, at aktionspotentialet det bliver udbredt i tegrene, hvorved det påvirker det sarkoplasmatiske retikulum og går ind og påvirker CO2+-kanalerne til at åbne sig. På den måde så strømmer CO2+ så ud i cytoplasmaet, altså ud til aktinfilamenterne, og det betyder så, at CO2+ de sørger for, at aktins bindingssted for myosin det bliver frigjort. Herefter så kan tværbruggen mellem myosin og aktin så etableres. Aktionspotentialet, som gør, at myosin og aktin kan danne en tværbrug, vil efter ca. 10-100 millisekunder igen sørge for, at koncentrationen af CO2+ den er nede på sit normale niveau, og at muskelfiberen det gør så, at muskelfiberen den igen er helt afslappet. Der sker så en ophævning af tværbrugsdannelsen, og det betyder, at aktionspotentialet i tegrene ikke finder sted, og der vil ikke blive frigivet CO2+, og der vil der ikke kunne opstå en tværbrugdannelse.
Når musklen den så begynder at slappe af igen, så vil aktin- og myosinfilamenternes overlapning den begynde at glide fra hinanden, og så vil man igen få den normale længde af et sarkomeren. I modsætning til når man har en kontraktion i musklen, hvor det er at aktin- og myosinfilamenterne de overlapper hinanden, og sarkomerlængden den bliver kortere. Når der sker koncentrisk arbejde, så sker der en filamentforskydning mellem aktin og myosin. Musklerne den trækker sig sammen ved, at filamenterne de forskydes i forhold til hinanden, og det gør så, at den her overlapning mellem aktin- og myosinfilamenterne den bliver større, hvilket gør, at sarkomerlængden den vil blive kortere. Når der så sker ekscentrisk arbejde, så vil musklen være helt strakt, og det betyder, at sarkomerlængden den vil opnå sin maksimale længde. Når der så sker isometrisk arbejde, det vil sige, når musklen den er afslappet, så vil sarkomerlængden ikke blive længere eller kortere, den vil bare bibeholde sin normale længde. Ja, jeg vil snakke om giftstoffer som påvirker musklerne, f.eks. bakterien Clostridium botulinum, som det er den årsag til den form for madforgiftning, man kalder botulinum eller pølseforgiftning, hvor giftstoffet virker ved at hæmme frigivelsen af oxytocin i synapserne, hvilket medfører, at impulsoverførelsen fra nerven til muskelfiber blokeres. Efter få dages infektion kan der derfor optræde lammelse og lammeåndedrætsmuskler, og derved vil man så dø. En anden gift kan eventuelt være plantegiften curare, som påvirker muskelkoncentrationen ved at gribe ind i impulsoverførelsen i de neuromuskulære synapser. Plantegiften curare bruger indianerne på deres pile i pusterør, da en person f.eks. skulle lammes før i tiden, og curare binder sig til receptorerne på den postsynaptiske membran, men til forskel fra acetylcholine aktiverer curare ikke receptorerne, f.eks. ionkanalerne åbnes derfor ikke, og muskelfibernes membranpotentiale forbliver uændret, når acetylcholine forhindres i at binde sig til receptorerne på grund af curareens tilstedeværelse. Derfor bliver der ikke udløst et aktionspotentiale i muskelfiberen, så selvom der stadig kommer nerveimpulser og acetylcholin frigives til synapsespalten, kontraheres musklen altså ikke.